Vegas. Molly indsnuser duften Mississippi. To unge mænd sidder tryllebundne, øjne på stilke, spejden. De har hver et gevær. Den ene en Winchester riffel, den anden en gedigen American Made shotgun. De er på jagt. Kører i en golfvogn. En udvidet udgave af en golfvogn. Den her har firehjulstræk og kører terrænkørsel. Molly indsnuser duften vildt. De kører stærkt. Det bliver man nødt til på den her type jagt. Man skal tæt på dyret, så man er sikker på at ramme det. Det er derfor Molly sidder mellem dem. Det er derfor de sidder i golfbilen. De følger Mollys næse og ser dyret. Den er for langt væk. Må tættere på. Grene, fart, bum, jagt, underskov. Alt flyder sammen i jagten. Det er forvirrende, spændende, adrenalinkick fremkaldende. Imens er Molly helt rolig. Hun er altid rolig. Det må være noget, hun er født med. Et instinkt og en isnende ro. Molly indsnuser duften tæt på. De ser igen dyret. Ser det i øjnene. Ser rædslen, malet, penslet, mejslet ind i dyrets sjæl. Troede ikke, at dyr havde sådan øjne, sådan følelser, sådan en sjæl. Tvivl skal man skyde. Et skarpt knald og et vin fra dyret. Winchester-riflen affyret. Molly indsnuser duften flugt. Et splitsekund. Dyret er væk. Motorlarm. Følgelse. Ramte man dyret? Anskudt. Et spørgsmål om tid. Indhente dyret. Byttet. Tanker gennem hovedet. Rovdyr. Menneske. Molly indsnuser duften skjul. Skovsø. Dyret ligger. Bred. Nærmer sig stille. Kigger op. Opgivende. De øjne. Igen de øjne. Et skarpt knald. Dyret ligger stille. Winchester-riflen igen. The American Made shotgun er en bisæder til overs. Op på golfvognen. Hjem til huset. Huset for enden af vejen. De øjne. De øjne. De øjne. Molly indsnuser duften triumf.